her på, at Erik kommer og henter os, så boksturen kan gå i gang. Jeg er ret spændt på, hvad der skal ske, men vi kan holde til det. Det bliver en ordentlig omgang. 11 watts på under 24 timer. Ja, det er The Pickup part 2 og part 3. The Pickup part 4. Står vi her og venter stadigvæk på Erik i tankstationen. Hey Erik! Hvad så? Er vi klar? Jeg er topklar. Og det er så vores ride. Så er vi ude for at hente Morten Winther. Men klokken er jo... Ja, klokken den er vel ved at være 11:30, er den ikke det? Ja, klokken er 20 minutter over 11. Og vi skal være i Aalborg klokken 2, men det har jeg fortalt, da jeg stod nede på den anden tankstation og ventede. Hvad med Allan herinde her? Vi har været i Aalborg CrossFit. Fantastisk gym. Lækkert, nyt, stort, rummeligt. Super fedt. Og så lavede vi en watt, hvor vi... der var en eller anden, som fik den fantastiske idé, at vi skulle lave handstand push-ups kl. 2 om natten. Så det startede vi med at gøre. 50 double unders, 6 handstand push-ups og så 2 rope climbs. Og det var en lækker oplevelse for skuldre der. Ikke også, Andreas? Andreas, han elsker double unders, har vi fået konstateret. Ja. Hvad skal jeg mere fortælle? Så kan vi... Ja. Hvad skal jeg mere fortælle? Så kan vi, hvis vi kigger om på forsædet, så kan vi se, at der har vi kroppen til højre. Og så har vi hovedet til venstre. Det er sjældent, man ser de to adskilt, men det er faktisk sket her.
Hvad er klokken? Klokken er cirka 6:30. Okay, hvordan har du det? Jeg er træt. Er du træt? Ja, ondt i min Søvnig eller sådan fysisk træt? Begge dele, tror jeg. Begge dele. Jeg er nået til et punkt, hvor jeg faktisk har ondt i maven. Jeg ved ikke, om det er den der liter mælk, jeg drak. Det kan godt være, at den spiller lidt ind. Det kan godt være. Men jeg tror bare, det skal nok arbejdes igennem. Nu har vi en tipper i Odense. Hvad siger du til det? Jeg synes, det er hjernedødt. Highway Patrol. Highway Patrol opstår, når man kører 200 km/t på motorvejen og beder dem på bagsædet. Jeg tror også, at vi ikke på 22 push-ups. Okay, men så de viser først færdigt efter meget tunge. Medium tunge. Double unders. Og så til sidst, prøv lige at dræbe dig selv. Du sens bien rouge pour te rendre fidèle. Non, souci. Voodoo! Fire! Magic lady of the ocean stand high on the Voodoo Mountain. Society just a Congo dance to the Serpent Queen's chanting. Baby, feel the demons burning. Hypnotize hostile world to the snake goes in. Men så har du nogle spørgsmål? Eller? Klokken er omkring 7:15. Hvordan har du det? Helvede til. Helvede til. Jeg ved ikke, hvordan jeg nogensinde skal få det bedre. Du kan få et par guldtuber. Det kan da være, det vil på det. Et par guldtuber og 20 grønne Cecil. Ja, 40.